Nu er vi på vej op ad Morrow Rock. Og det er sådan lidt paranoia, fordi at, jeg så lige en bjørn gå ind foran vejen før. Jeg prøvede at få et billede, men der var blitz på det latterlige kamera. Så den løb væk, men jeg fik et billede af den, mens den var inde i skoven. Men de går jo frit rundt her, bjørne. Og vi har lige parkeret bilen og går nu op ad den her Morrow Rock. Så vi kan ikke vide, om der er nogen bjørne nede ved bilen, når vi kommer ned igen. Det er sådan lidt, kan man godt blive lidt nervøs over. De render rundt frit, og vi har ikke nogen kniv, vi har ikke nogen kølle eller noget, så jeg må stole på, at Torbjørn tramper på den, når den kommer. Det ser altså vildt fedt ud, det her. Og det er altså stadig Sequoia National Park. Faktisk Central Californien, tror jeg. Det er halvvejs mod San Francisco. Det er halvvejs imod San Francisco eller Los Angeles. Nu siger Thor, at han har fundet et eller andet. Og det tror jeg gerne. Det sidder med sindssygt ud. Det ser altså fedt ud. Jeg ved ikke om I kan... Jo, det kan I nok godt se. Bjergene der. I de fjerne. Solen og tågen, sådan en stor mix. Det ser altså rigtig flot ud. Det er jo helt vildt. Men som sagt, vi kommer lige fra... ned fra at se de der kæmpe redwoods. Som er tusindvis år gamle og i hvert fald 60-70 meter høje. Nogle af dem. Hej. Jeg tror lige, jeg er blevet bidt af en malariamyg eller stukke. Smager det? Okay, nu gør jeg klø. Det må jeg indrømme, det er sindssygt flot det her, altså. Men jeg er jo også bjergfreak. Det kan godt være, at det ikke er alle, der lige synes, det er fedt at klatre. Klatre mange 100 meter. I'm prepared. Og Torbjørn, han har lungebetændelse, og jeg har fået sådan mere eller mindre halsbetændelse. Og det er ikke fedt, men vi prøver at holde humøret højt. Vi prøver at holde humøret højt, selvom det er lidt nederen at køre rundt med indholdsvis lungebetændelse og halsbetændelse. I kan høre, at Torbjørn har hostet og kraftet med lungerne ud. Men det var godt nok irriterende, der kom en bjørn direkte ind foran os lige før. Det var ikke stor bjørn, det var en af de lidt mindre bjørn, men stadig en bjørn, altså dem har vi jo, dem har vi ikke i Danmark. I nærmest kommer det er en grævling, altså hvor tit ser du en grævling? Der står heller ikke nogen steder. Grævling går frit i området. Lad være med at hænge din mad rundt omkring. Eller en hjort eller sådan noget. Her der er der altså bjørn. Og som flænser der, hvis de får fat i dig. Jeg skulle tro, det var Rocky Mountains, men det er jeg ikke sikker på, det er. De starter vist først lidt længere mod nord. Imponerende. Det er så Morrow Rock, som Torbjørn er på vej op ad nu. Det er lidt hårdt, når manden har lungebetændelse. Kom og kig, Martin. Ja, jeg har zoomet helt ind. Ja, jeg fik den. Ja, stadig. Ja. Den har frøden på. Jeg har den foran på. Ja, den tænker godhed. Hvorhen? Det er der, kom her. Nå, der, ja, den er der. Den er hvor? Og så gik der i panik. Hvordan, kan I se den? Kan jeg se den? Der var den sgu. Word up, Salamander!
Okay, jeg laver trafik. Prøv op her. Folk står og venter på mig. Det er den snoede vej, som vi har kørt for at komme op af. Og Torvald, det er sgu imponerende. Torvald, du imponerer mig, en mand, der vejer... Hvor meget vejer du? 120, og så med lungebetændelse. Kom højere op. Jeg ved sgu ikke, hvor langt vi vil skyde på, vi er heroppe. Tyskere. Jeg må lige passe på, det kan være, de kører. Hvis I kan høre, så er det mig, der slår hovedet i klippen her, fordi at... Ja. Er du sindssygt, hvor har jeg ikke lyst til at falde det ud? Det er bare skråt, og så bare ud over kanten. Det er sgu imponerende. Det er sindssygt, mand. Er det hårdt, Torbjørn? Tramp på dem, mand. Nå, jeg må filme, når jeg kommer op.